Kender du det, når klokken slår weekend? Men papirarbejdet hober sig op, og din inbox bugner med indkommende e-mails. Stigende arbejdsbyrder og tidspres er en voksende udfordring for mange virksomheder. Når opgaverne hober sig op og deadlines konstant strammer til, kan det føre til mistrivsel, stress og nedsat produktivitet blandt medarbejderne. Task Tracks er et helt nyt koncept. Et innovativt workload measurement system til Microsoft 365, der nemt sættes op i jeres Intra-ID. At takle udfordringerne med stigende arbejdsbyrder og tidspres kræver både indsigt og handling. Med Task Tracks får I unikke værktøjer, der kan hjælpe med at skabe et sundt og produktivt arbejdsmiljø. Derfor bør I kigge nærmere på Task Tracks. For overblik over arbejdsbyrden. Task Tracks visualiserer arbejdsbyrden i hele organisationen og identificerer blandt andet områder med høj stressrisiko. Forebyg stress. Få advarsler om potentielle stressområder, så I kan handle proaktivt. ESG. Task Tracks hjælper jer med at dokumentere indsatsen og forbedre arbejdsmiljøet, hvilket understøtter en sund ESG-strategi. Optimer produktiviteten. Mål og forbedre responstider og undgå forpassede deadlines. Bedre intern kommunikation. Task Tracks skal hjælpe med at reducere e-mails kaos og forbedre den interne kommunikation. Task Tracks sender også automatiske notifikationer, hvis arbejdsbyrden begynder at overstige det sunde niveau, hvilket kan være en tidlig indikator på, at medarbejderne oplever kraftigt nedsat trivsel og stresssymptomer. Med Task Tracks får I adgang til værdifuld data, der kan hjælpe jer med at forstå og optimere arbejdsprocesserne i jeres virksomhed. Task Tracks kan tillige integreres med jeres egne systemer for en fuldkommen datadrevet forretningsudvikling og ledelse. Læs mere og kontakt os på tasktracks.dk.